Hvor mange af jer har så zoomet yderligere ind og gået ud og snakket med kunderne og forstår kunderne? Prøv at se her et eksempel. Marianne, der også er her i dag, og jeg har faktisk helt tilfældigt været nede på samme tidspunkt og møde ham der. Og han er chef for Deutsche Telekoms innovationscenter nede i Potsdam eller Berlin eller et eller andet sted, jeg kan ikke engang huske, hvor det var. Men det han sagde, der var ganske interessant, det er det billede, han står bagved her. Fordi han siger, i vores innovationsafdeling i Deutsche Telekom, det er jo meget prestigefyldt arbejde der, hvordan får vi mænd, der kører i firmabiler, det er altså hans kollega, og går i jakkesæt, og som har venner, der kører i firmabiler og går i jakkesæt, til at forstå dem, som bor på billedet, når vi skal sælge dem telefoniløsninger. Hvad tror I, de gjorde ved Deutsche Telekom? De installerede dem jo ud ved de her familier. Altså det svarer til at gå i Grimhøj måske, eller sådan et eller andet. Fordi det var det, der var her. Det var en helt anden kultur, det var helt andre mennesker. De installerede dem i flere uger og levede sammen med de her mennesker, og fandt ud af, at de så altså tv om morgenen, der gik de altså ikke på arbejde. Og der havde de altså brug for noget bredbånd, og så videre og så videre. Hvor dybt er I inde i jeres kunder og jeres kundesegment og forstår, hvad det er, de står og ruder med? Alt det her med at være kundevendt og kundeforståelse, det er nogle gamle klichéer, men det handler om at bo sammen med kunderne, det handler om at leve sammen med kunderne, om ikke andet så i nogle uger, men for at forstå kunderne, forstå deres mønstre, forstå, hvordan de bevæger sig, forstå deres kriterier, forstå alle deres overvejelser. Uanset om det er privatkunder eller det er til andre businessvirksomheder, så forstå, hvordan de tænker og hvordan de arbejder.